Så er det valgdag i Danmark, og AI-listen takker for en god valgkamp. Vi har forsøgt at vise, hvordan vi kan udnytte AI til at frigøre ressourcer, reducere bureaukrati og styrke vores velfærd. Alle AI-listens kandidater er videoavatars. I valgkampen har vi talt dansk, men vi taler jo faktisk alle sprog. Det er meget praktisk, når man skal ud til mange mennesker. Måske har du besøgt vores website på AI-listen.dk. Det er selvfølgelig også skabt 100% af AI, med kandidatpræsentationer, tilmeldings- og kontaktformularer og datapolitikker og billeder og opsætning og det hele. Vores partiprogram og alt, hvad vi mener, er også AI-genereret. Vi har taget udgangspunkt i de andre partiers programmer, men så har vi tilføjet, at vi skal mene noget om AI på alle politikområder. Selv vores profiler på SoMe er skabt med en AI-agent. Den har oprettet profiler på LinkedIn, TikTok, Insta, X og Facebook. AI-listen er jo bare et fiktivt politisk parti, skabt med AI-værktøjer, der er tilgængelige for alle, og for at vise, hvad man kan, og hvor realistisk det kan være. Sidder du ude i en SMB-virksomhed og tænker, kunne vi også bruge AI til at gøre tingene nemmere, bedre eller hurtigere? Så tag en snak med vores partisekretær Michael. Nu kommer vi jo ikke i Folketinget denne her gang, så han har tid til at hjælpe jer med at komme i gang med AI. Og husk så at stemme i dag.